En af de yngste deltagere i FDM Sport er Frederik Vesti. For 6 år siden begyndte han at køre go-kart. Min far han har også altid kørt, og mine brødre. Og så må man starte med go-kart, når man er 8. Så det var ligesom bare naturligt. Og selvom han i dag er teenager, så er det ikke fester, han bruger sin tid på. Når de andre er til fester i skolen, så går jeg og arbejder på vores racerbil derhjemme, som skal være klar her den 1. april. Så. Udover bilens mekanik, skal kørerne også være på mental omgangshøjde. Man skal køre stabil omgang hele tiden og være på det bedste hele tiden, så du kan vinde. Det klarer Frederik Vesti med løbetræning og fitness. Og med træningen på plads, spår han sig selv gode vinderchancer. 100%. 100%. Ja, fordi hvis du går til fester hele tiden og sådan noget, så er dit hoved slet ikke klar, og din fysisk, altså du er slet ikke fysisk klar heller ikke. Så det, jeg bruger rigtig, rigtig meget tid i ude at løbe og i fitnesscenter og sådan noget.